Hej og velkommen til. Det er et nyt format, vi kører her i vores Beer Club, hvor vi forsøger 1 til 2 gange om måneden at lave en lille video. Det kan være lidt om de temaer, vi har haft med i kasserne. Det kan være lidt om nogle, hvor vi smager på nogle af de øl, som har været med i enten 6 blandet, 6 IPA'er, eller den store 10 blandet. 10 blandet, jeg taler lidt om de øl, der er måske i, ja. Eller måske noget helt tredje, som vi ikke har fundet på endnu, men i hvert fald en ny ramme til, hvor vi kan gøre det her, ja. Det kommer ud på YouTube. En ny kanal, vi har oprettet til det. Ja. Så vi håber, I har lyst til at se med derude, og følge med, og følge os, og kommentere. Vi læser det hele. Så har I nogle ønsker, eller noget som helst, så byd ind. Så lad os da endelig vide det. Ja, den første video, vi vil lave her, det er jo med bryggeriet Guinness. Nyt bryggeri, som vi har fået hjem første gang. Så denne her øl, der hedder California Cation, en American Pale Ale, som er med i alle kasserne. Den tænker jeg lige, vi lige skulle tage et sip af, inden vi dykker mere ned i og tale lidt om bryggeriet. Ja, der kommer jeg da på forskud. Ja, det gør så. Det smager dejligt. Ja, den gør det, en American Pale Ale skal. Ja, og så har den faktisk også en fin bitterhed, synes jeg. Den har en lille bitterhed, ja, men alligevel den er let drikkelig, ikke? Jo. Ja, men som sagt, det første bryggeri, som vi skal lave en video med, det er et litauisk bryggeri, der hedder Guinness. Ikke Split the G Guinness, men G-E-N-Y-S. Ej, det kan man blive rettet for at sige, selvom det ligger meget opad. Ja, og du har været nede og besøge dem? Jeg var nede og besøge dem, ja. Det ligger i Litauen, som du kom ind på. Det ligger lidt uden for byen Kaunas. Eller, det er stadig byen Kaunas, men det er ikke inde i centrum af byen. Okay. Talt med Milda fra bryggeriet på forhånd og sagt, jeg er i Kaunas og kunne godt tænke mig at se, hvad jeres øl og hvad jeres bryggeri det byder på. Og så bød hun os ind. Vi fik en rundtur på bryggeriet, som de har absurd meget plads. Ja. Store lokaler, hvor der er en bar, hvor man kan sidde og man kan ikke rigtig bare komme ind, men hvis man har booket en tasting eller en rundvisning eller noget, så var der meget plads til det. Ja. Så fik vi set lidt af bryggeriet, meget rent, rustfrit stål, hvidvægge, meget moderne, rent look i bryggeriet. Og så kom vi op i det her tasting room og fik lov til at smage på en stribe øl, har jeg lyst til at sige. Striben var længere end det der. Jeg har godt set nogle billeder derfra også, det var længere der. Det her er jo faktisk okay, altså stribe også, sådan synes jeg, der er sådan forskellige genre øltyper og sådan noget. Hvad for nogle slags øl fik du smagt der? Altså hvad brygger de, og hvad for noget fik du? Ja, de brygger rigtig meget øl. Jeg fik smagt Californication, som nok var den første. Det er deres bestseller, som jeg forstod det på hende. En rigtig kioskbasker. Så fik jeg også smagt Baltic Porter. Så fik jeg så smagt en sour, ikke Pornstar. Nu skal jeg passe på, hvad jeg siger. Men jeg mener ikke, jeg fik smagt Pornstar der, fordi de ikke havde mere på i bryggeriet. Men jeg fik så smagt den på en bar senere hen. Så lidt forskellige sour. Lidt mørkt øl, et par forskellige IPA'er. En milkshake IPA med hindbær. Som jeg faktisk synes var overraskende god. Ja, det lyder ikke som totalt tiltalende for mig at få en hindbær IPA, men nej, frugten kan nogle gange skævvride balancen lidt, det vil jeg give det ret i. Så fik jeg smagt noget af deres fadlavede, som de også gør sig i. De laver også noget vildgæret. Fik jeg ikke smagt på bryggeriet. Blandt andet fordi det er 75 centiliter igen. Jeg var nede på deres taproom efterfølgende. Der kunne man ikke lade være med lige at tænke, skulle man lige smage på det også. Så det er meget forskelligt, synes jeg. De brygger en rigtig bred vifte. De har også 3 taprooms rundt omkring i Litauen. Kaunas og så 2 andre byer. De kommer brygger de sådan, altså hvor mange fermenteringstanke står der? De brygger, de er et stort bryggeri. Jeg kan ikke sige det på liter eller hvor mange tanke de havde. Altså hvis man har været inde på Opens,
bryggeri. Ja. Der er ret mange tanke. Mm. Det virker ret stort. Det er måske samme størrelse. Okay. Måske de har et par ekstra tanke, Og det er vildt nok, men ikke på ikke altid de helt store af dem. Nej, de er kæmpestore nede på Åben Møre, nogle af dem, ikke? Jo. Ja. Ja. Så de får brygget ret meget. Ja, det er vildt nok. Det er sjovt, når man kommer ud på de her bryggerier, hvor man sådan vi sidder her hjemme i Danmark med Beer Club og tænker, vi skal finde noget nyt spændende til vores medlemmer. Jeg gjorde det jo, var det sidste år i Amsterdam, ikke? Eller forrige år i Amsterdam, hvor jeg var nede og besøge Two Chefs, ikke? Ja. Hvor jeg også sådan tænker, det er sådan og sådan, men så kommer man ind, så bliver man alligevel overrasket, altså, hvor etableret og stort det er. Jeg taler med dem. Nå, men vi har også en agent, der har et par i Berlin og i Hamburg, og har vi også et par bar og sådan noget. Okay, men jeg har aldrig hørt om dem før, men sådan lige dykker ind i det, ikke? Det nej, men man kan også Guinness. Jeg fik aldrig helt lært udtalen. De er jo meget kendetegnet på deres spætte. Yes. Guinness betyder spætte. Så man kan ret nemt genkende det. Mm. Og det gør også, at når man så lige har været ude og besøge bryggeriet, så ser man lige pludselig, hvor mange parasoller de har. På caféer og på andre steder, som man ikke ser så meget. Man ser ikke små craft beer bryggerier komme ud på den måde. Altså, hvor her, der er det os, der sponsorerer jeres markiser eller jeres parasoller, og så er det vores øl i sengen. Og det havde de en del af rundt omkring. Okay. Så de sælger ret meget i Litauen. Ja. Mere end de eksporterer. Som jeg kunne forstå det på Milda, som er en... Hvad lavede Milda i? Milda er deres salgsansvarlig. Så hun snakker med os. Ja. Og bryggerne fokuserer på at brygge. Og så har de nogen, der står for... Har du nogen idé om, hvor mange de var? Sådan, altså... De var i hvert fald tocifrede. Var det det? Ja, fordi hun fik nævnt en del navn. Det er jo 2 år siden, jeg var der. Ja. Men hun fik i hvert fald nævnt en del navne på folk. Der var flere forskellige brygger selvfølgelig, så er der nogle, og der sidder og styrer det hele, og der var nogle økonomiansvarlige, og så var der salg, og både eksportsalg og intern salg i Litauen. Så en okay størrelse bryggeri. Det synes jeg, det er sådan, det sætter sådan lidt et billede af det for mig. Var jeg jo ikke selv med, men det sætter sådan et billede af, hvad okay, hvis man er over 10, når hvis vi besøger danske mindre bryggerier, ikke? Ja. Craft mikrobryggerier, så er der måske kun et par stykker på nogle af dem, ikke? Altså når så man ved, at jeg ved også godt, der også er nogen, så kan det være, at de har en deltidsperson, der laver bogholderiet og sådan noget. Dem tæller man måske med her, ikke? Men alligevel, når man kommer derop, så... jeg kan lige bare løbe igennem, hvad vi havde med her, som bare nogle af dem, som... vi har importeret sådan 6-8 forskellige øl og sådan noget. Ja, det den her gang her, ikke? Et par stykker af dem er så med i den her måneds Beer Club. Fordi alle deres navne, de står på litauisk. Men alle deres navne står også på engelsk. Ja, det er ret fedt. Så de har, alle øl har nærmest 2 navne. Ja. Der er enkelte, hvor det er et litauisk navn eller sådan noget, så forstår man ikke, hvad det betyder. Nej, det er klart, det kan man eller en bynavn eller noget. Men størst, det er måske svært for jer at se, men størst så står der DVI Lashvesh, og som så betyder Two Liberty. Så det samme med Californication her, hvor der står Californicatia, eller noget i den dur. Så det er meget fedt, synes jeg, fordi det er lidt svært. Nu tager vi jo også lidt øl hjem på fustage til bar og den slags ting, og der er lidt svært nogle af de her de håndskrevet skilte der. Ja, præcis. Ikke? Der hjælper lidt også af et engelsksproget navn på. Og så er der en American Pale Ale, vi smager her. Så er der en Baltic Porter. Ja, og så det er ikke deres Baltic Porter med hindbær. De har også lavet en Baltic Porter med hindbær. Det her, det er Dark Forest hedder det. Ja, jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Og så 2 sours, Pornstar og Mango Gelato. Ja. Og det smagte 3 sour. Jeg tror, de 2, og så måske 1 til sour, ikke? Ja, de har også deres Mimosa sour. Ja. Så har de Pornstar Martini sauren, som er derfor, den har fået navnet. Det er et collab med nogen, der hedder Rock'n'Roller. Og man kan ret nemt genkende det på deres dåsedesign her,
lige se, det er den eneste, at lige så snart den kommer her med farven med og delt op på den måde, så er det deres collab-serie, Okay. hvor de andre her er deres egen. Ja. Okay. Og det vil sige, at en af dem var sådan meget, altså det var bare en frugtøl, altså mere end det var en sour, som jeg oplevede det. Men de andre, jeg smagte, havde faktisk en meget god, sådan, kom godt omkring genre. Nogle var lidt mere søde, fruity, men andre havde også lidt mere en syrlig kant. Så egentlig, ja, jeg synes egentlig, det har smagt, smager godt inden for deres forskellige kategorier. Altså, nu har jeg ikke smagt en triple IPA, eller et eller andet, hvor man, når man smager noget fra nogle andre, hvor man tænker, hold da op, den kan virkelig noget, den her. Der er en del af dem her, som ikke sådan springer fuldstændig frem, men på kategorien og hvad det er for en slags øl, der ligger de bare kvalitetsbrygget. Altså det vil sige. Det er kvalitetsøl, der er nem at drikke, det til at have med at gøre. De kaster sig ikke ud i, jo, de laver selvfølgelig deres fadlager. Ja. De har noget mere fylde, selvfølgelig, og er lidt tungere. Jeg synes lige, men ellers er det meget, også. Ellers er det meget lidt drikkelig øl, hvis man kan sige det sådan, de laver. Ja, nemlig. Men jeg var meget overrasket. Jeg var meget positivt overrasket, da jeg var dernede. Både med gæstfriheden, men også hvordan kvaliteten var på deres øl. Ja. Den her var lidt ude også til Baltic Porter Day på steder. Nogen, der har købt den hjem til det. Det er jo rigtig Baltic Porter, jo. Det er for området. Det er vaskeægte Baltic Porter fra et baltisk land, ikke? Og hvor stærk er den der, kan du se? 6%. Det smager sgu godt. Det vil jeg fandme sige, den smager sgu godt. Altså. Jeg synes nogle gange, porter godt. Det kan jo blive lidt tynde, hvis ikke de er så stærke. Ja, vi holder os også i en pæn alkoholprocent i den lave ende. Ja, det er klart. En Baltic Porter. Ja, nemlig. Men den har en udmærket kraftig smag, synes jeg faktisk. Ja, det er en dejlig øl. Nå, hvor mange øl fik du smagt dernede? Det skal vi lige have med os her. Alt for mange. Alt for mange. Vi skal tale på. Hvor mange øl fik du smagt fra bryggeriet? Jeg vil skyde på en 10 stykker. 10 stykker? Ja. Vi var også i godt humør, da vi gik derfra, for vi havde ikke rigtig, vi havde ikke lige fået spist frokost. Nej, men den fik I jo sat der. Så fik vi en flydende frokost, og så havde vi spottet, at der lå et burgersted. Okay. Forholdsvis en god afstand derfra. Fedt nok, ja. Så vi røg derned og fik en snasket burger ovenpå, og en øl selvfølgelig. Ja, selvfølgelig, ja. Nu skal man videre, jo. Ja. Og så ind til byen igen, og gå lidt rundt, og så havnede vi på deres taproom, som ligger over. Altså, de har en meget, meget stor kirke, som ligger i Kaunas for enden af sådan en gågade. Der kører også biler, men det er ligesom hovedgaden. Det er ikke særlig stor by. Nå. Den er meget lys og oplyst, og så taproomet ligger helt nede for enden, så vi sad ude foran. Det var i september måned. Vi kunne sidde i shorts og t-shirt. Om aftenen blev det koldt, så hvis man havde trøje på, de tændte varmelamperne. Ja. Og så kunne vi sidde der, drikke et par øl, kigge ud på torvet, og så lå kirken for enden der. Så det var fin placering. Det var en fin placering, og det er besøg værd, hvis man kommer derned. Jamen det vil jeg da ikke afvise, hvis så tror jeg skal spille en, der ikke kender dem, hvis man kan få 10 øl. Noget smag. Ej, det kunne være sjovt at se også en dag, men det er der så meget, der kan. Vi viser meget rundt. Så... Det er ret nemt og forholdsvis billigt at komme til Kaunas. Okay. Fordi vi har direkte fly fra Københavns Lufthavn. Ellers så de fleste vælger at tage til Vilnius, som er hovedstaden i Litauen. Ja. Hvis man vil have en aftale op at stå med Guinness og besøge dem, så skal man nok flyve til Kaunas i stedet for. Ja, klart. Nå, spændende. Jamen, jeg ser dig frem til et godt samarbejde med dem, altså. Jeg kunne godt drikke noget mere af dem her. Jeg kunne også godt, jeg vil også meget gerne lade jer derude smage noget mere af det og få noget mere fra det her bryggeri i Guinness. Det er også spændende, hvad de har sæsonbetonet, når man så nærmer sig sommer. Hvad kommer der så af, hvad byder de på af sours for eksempel? Hvad byder de på af, især når de ligger lidt i den lette, hvad kommer der så af gode? Altså Baltic Porteren her er jo kategoriseret som en sæsonøl fra deres side af. Ja. De havde den så både i september, og de havde den nu her. Altså en helårssæson. det er en lang sæson, de kører, men ja, de har jo ligesom mange andre bryggerier delt op i core range og seasonal beers, og så har de deres collab-serie.
og deres Barrel Series og Wild Series. Ja. Ja. Til jer, der har smagt det i Beer Club-kassen, eller har været inde og købt det på vores webshop eller andet, så vil vi da meget gerne høre, hvad I synes om bryggeriet. Helt sikkert. Så giv gerne en kommentar, hvor end I ser den på Facebook eller på YouTube, eller hvor I ser den hen, men giv gerne en kommentar, eller hvis I har besøgt bryggeriet, eller stiftet bekendtskab med det på anden vis, så smid gerne en kommentar, så kan vi tale om det. vi vil jo meget gerne høre mere om jeres oplevelser med det øl, som vi sender ud. Ja, absolut. Ja. Og på den note, skål! Ja, skål da. Jamen, skal vi runde af for den her gang? Vores første på det nye format her. Det synes YouTube her. Håber, der kommer mange flere videoer herfra. Det tænker jeg, der gør. Ja, og så bliver jeg jo nødt til at huske at sige, at hvis I vil se mere af det her, så like det, kommenter det. Gå ind og følg os på YouTube, Facebook, Instagram. Helt sikkert. Så jo flere, der gør det, jo mere kan vi lave det her. Jo sjovere er det at lave. Jo sjovere er det at lave, ja. Præcis. Skål. Skål. Det smager mig godt, den her. Det synes jeg. Den er vildt god. Det er den faktisk. Ja, den er.